Prøv at høre, vi tager lige det hele en gang til. Er det forstået? Fanden døgn, det her. Bare fordi du lever i en drømmeverden. Jeg tror, jeg er så syg. Hvad ved du? Må jeg komme ind? Hvorfor? Jeg har nogle oplysninger omkring jeres datter. Ja! Nå, men hvad så? Vi har fundet jeres datter ude i Harskov Sø. Vi fandt hende i en plastikpose. Men ikke i live. Det ser ud som om hun er lidt meget. Gider du godt gå? Er du sikker?
Mm.